Det er jo altså en helt særlig hest, der vender tilbage til museet i De Kongelige Stalde. Og det er altså, ligesom Michael har sagt, takket være en masse hjælpsomme ildsjæle, der både har hjulpet med alt mulig formidling, konservering, donationer osv. Men det jeg mest vil fortælle om, det er, hvad er det egentlig for en hest? Første gang denne her hest, den kommer til De Kongelige Stalde, er i 1848. Hesten hedder dengang Harper, og er en helt særlig hest at lede. Det er helt klart, at denne hest skal bære Frederik den 7. Den kommer fra det kongelige stuperi af Frederiksborg Slot, og er af den hvidfødte stamme. En stamme, der har båret de danske konger gennem mange år. Kongemor har været rigtig begejstret for hesten. Han begynder i hvert fald meget hurtigt at ride på den, begynder meget hurtigt at tage den med omkring i Danmark. Og treårskrigen er jo altså også i gang. Men inden hesten kommer til treårskrigen, så skal den lige skifte navn. Harkon bliver slet ikke et godt nok navn til en skinnende hvid hest. Hesten skal selvfølgelig hedde Bjørn. Og det er kongen selv, der har givet det navn. Hesten kommer altså med til treårskrigen. Kongen rider ud på den her smukke hvide hest, ud til fronten, op mod de danske tropper. Og det var også denne hest, der bliver til en levende tronstol, da kongen bliver hyldet efter treårskrigens heldige udfald. Det var altså mange gode, lykkelige og stolte dage for Frederik den 7. og Perlen. Men vi må nok også indrømme, at det var mange tunge dage for Perlen. For Perlen blev Frederik den 7. hest gennem 15 år, og kongen havde mange svagheder. Mad var en af svaghederne. Portvin var en svaghed. Og på en ridetur mellem Frederiksborg og Christiansborg Slot kunne det nemt gå 2 flasker portvin med. Og måske er det også derfor, at det skal portvin senere. Men lige til det sidste var faktisk Frederik den 7. en dygtig rytter. Og i 1863 truer endnu en krig i hertugdømmet. Og Perlen kommer endnu en gang med kongen til Sønderjylland. Og igen rider de ud for at opmuntre de danske tropper og inspicere forsvaret. Men dette bliver også deres sidste rejse sammen. Kongen bliver syg, dør på Glücksborg Slot, og i en af de sidste filmfantasier at forestille simpelthen kongen, hvordan han rider ud på Perlen i den kommende ungåelige krig. Men det nåede han altså ikke. Han dør, hesten følger kongens kiste på den sidste rejse ved begravelsen, og 2 måneder senere dør også hesten. Men hesten får faktisk evigt liv. Hesten bliver udstoppet. Vi ved ikke præcis, hvorfor den bliver udstoppet, men det er noget med disse hvide heste. Den er en af de absolut sidste hvidfødte heste, som man har i det danske kongehus. Og efter man flere gange har set kongen ride omkring i Sønderjylland på en hvid hest, så bliver den hvide hest symbolet for et håb, og man bliver genforenet på Danmark. Men som sagt er Perlen død. Man har ikke flere hvide heste i det danske kongehus. En kammerherre forsøger desperat at fortsætte arven uden for Frederiksborg, som det hedder. Skaffe en heste for den 8. Den dør også. Den når heller ikke at være den hest, der skal opfylde Jomfru Fannes spådom om, at det netop er en hvid hest, der vil bære kongen under den kommende krig. Så Christian den 10. blev nødt til faktisk at låne en hvid hest for at opfylde denne spådom. Men Perlen overlever altså. Fortællingen om den hvide hest overlever. Og selvom Perlen har haft et lidt sødt liv som udstoppet hest, det vil I også se, når vi kommer ind og kigger på nogle af billederne af den, så er det måske den hvide farve, der har lige
reddet, hver gang er blevet passet på et eller andet magasin, indtil vi endelig har været i stand til Østerlund. Herren er altså et enestående eksempel på en kongelig hesteavl, men den er også et enestående eksempel på en kongelig yndlingshest. Og det er også det, udstillingen Kongelig Hest handler om. Så det er dejligt, at vi nu ikke kun har billeder af kongernes yndlingsheste, men vi har faktisk en af kongernes yndlingsheste. Ja. Men jeg synes, vi skal gå ind og få afsløret